Start lige forfra. Jeg hedder Lasse Bøjsen, jeg er indehaver af tagfirma LB Tømmer og Tag. Vi er et tagfirma, der laver tegltag, betontag, skifertag, bølgepæretag og tagpumptag. Vi startede op i 2015, og i dag er vi små 10 mand, der udelukkende laver tagarbejde. Vi laver mellem 25 og 35 tag om året. Vi er medlem af den håndværkergarantiordning, der hedder Dansk Håndværk, der gør, at du som kunde er i sikkerhed. På den her sag, der er vi i gang med at lave et tegltag fra Monier. Den hedder Asiat 12V i angoberet sort. Moniers teglsten har en produktgaranti på 30 år. Under det har vi et undertag fra Icopan, der har 20 års totalgaranti. For at ventilere tagkonstruktionen har vi sat ventiler i skunk og i loftrum. Det gør, at det bliver en ventileret konstruktion, man laver. Det er meget vigtigt, når man laver et nyt tag i dag.